der er nogen, der er skide gode til at formsætte, og når egentlig har det som faren, det er, at man kan lynhurtigt sætte form på det, og så kan man nemlig skjule sig bag formen. Det er det, man har set med. Det er den der for det meste bliver den store mystik for mange aspiranter, fordi at så, når de har været oppe, og de har lavet teater i mange år, og er gode, dygtige, men de kommer ikke ind. Og så ser de en eller anden knoldesparker fra Mors, der lige er gået ind på gaden, og har taget den første bedst på biblioteket, og det er hjemme på bjerget i barokkens seng, og det fuldkommen mest umulige tekst, og mest farlige overhovedet at give sig i lag med. Ikke? Han går ind, og så gør det, han nu synes var sjovt, og så kommer han ind. Kan ikke en skid. Hvad fanden er meningen? Ikke? Er han søn til nogens fætter, der kender nogen? Jamen, hvorfor kommer jeg så ikke ind? Og så er der nogen, eller så bliver det tolket, og det er også sådan, det er nemmest at sige det helt rent, men nogen, der siger det helt, at du er for dygtig. For dygtig? Nu er der kraft, det må jeg bede om en himmelblå, ikke? Nu forstår jeg ikke skider det hele. Skal man være den knoldesparker, så kommer man ind, og fordi jeg så er god, så kommer jeg ikke ind med meningen. Og for at forstå det, så er det, at den ene har formsat sig så meget, og som måske endda har så været oppe og improvisere, og kan ikke komme ud af sin form. Det er samme som panser, det er samme som skjold at være i. Og det er skide dygtigt, i hvor det skinner, og alt flot. Det bygger lige præcis dok, men det har ikke noget med en bævende sjæl at gøre. Det er bare dygtigt. Fuldkommen som set gode malerier, nogen der maler, der kan sådan lasere, og de skibe sejler, og jeg skal komme efter dig i, hvor det kan, ikke? Og vi kan beundre det. Og jeg kan helst sige, at Johan kan sagtens sidde og beundre unge mennesker og sige, hold kæft mand, hun er 18 år, hvordan fanden kan hun nå at blive så dygtig? Og så siger vi, ja, og så går vi videre til den næste. Fordi det vidner om en angst også. Det er simpelthen, at man beskytter sig. Det er som det er sådan konkyliet, man hopper ind i. Og så er der andre, der er så blæverne, så man må sige, kan vi få lidt samling på det? Det er jo ikke vandmænd. Altså, det kan jo ikke være vandmænd, skuespiller har alle sammen. Jo, det kan de være de fleste vandfører, men altså sådan på den måde blæver, ikke? Altså der, og så hvordan fanden får vi formsat det? Og det er en kamp for det, ikke? Og det kan blive så klasket, så man også siger, der er jo ikke hoved at have det, der er ikke retning på det, der er ikke form på det, så vedkommende må også ryge i svinget. Og igen er det meget vigtigt at sige, at der er typisk aldrig noget at sige, at vedkommende er dermed dårligere menneske, eller dårligere, og det er jo der, det er svært og hårdt for os alle, ikke? Fordi at vi bliver vurderet, oplever vi, og forkastet. Meget ofte. Og det bliver så til noget meget personligt, at så er vi ikke værdige til dette liv, eller så er vi ikke så værdige og så elskværdige som alle de andre, eller dem, der kommer ind. Og jeg tror ikke, der er nogen af jer, som ikke kender til det, og det vil være løgn at sige, at det ikke vil blive ved med at være sådan. Men det er vigtigt at sige, at det er ikke det, der er sådan, det kører fra en jury. Og jeg har jo tit siddet med folk, der ikke er kommet ind, jeg har været der i så mange år, eller var der i så mange år, og som jeg kunne mærke, havde det meget, meget svært med at være sammen med mig. Ikke fordi de var godt klar over, at jeg var en af mange eller flere, og selvom jeg var leder af foretagen, så var jeg jo altså 5-6 andre, der også skulle være enige. Det var ikke en diktator at være rektor for en skuespilleruddannelse, det er det, der ikke taler om. Og det var godt, altså det var ikke sådan på det, men de følte sig så, de havde så dårligt med, at jeg skulle se dem overhovedet være i verden bagefter, ikke? Fordi de var jo så, jeg havde jo set dem ikke være gode nok til at komme ind. De var ikke valgt af de 717. Og det mærkes, jeg mærker det, og har meget svært ved at forklare, det er så ikke sådan, det er jo. Men jeg håber, jeg kan fortælle det, altså at I kan forstå det, at det jo har intet med den enkeltes værdighed dybest set at gøre. Det er, man kan blive ked af, at man ikke var mellem de heldige, der så blev valgt. Fordi
der bliver postet en af de dyreste uddannelser i hovedet på en. Ikke? Og det er det, man så drømmer om. Ikke? Det er jo selvfølgelig det, man drømmer om. Ikke? Men at det ikke er sådan, at hvis man ikke kommer ind, så er det de andre, der bestemmer, om man skal det her fag eller ikke. Det er det jo ikke. Det er jer, der bestemmer, hvad I vil bruge jeres liv på. Og det er meget, meget vigtigt at forstå. Fordi vi alle sammen, i hvert fald min generation, og jeg er måske lidt heldig at stille, men for mig var det i hvert fald, hvor man kommer fra, det miljø, jeg kom fra. Hvis det ikke var sådan, at jeg kom ind på skolen, hvad jeg så gjorde, og dermed fik det officielle stempel på, at jeg var egnet og velegnet, og at det var staten, der ovenikøbet satte sit stempel på mig, godkendt, ikke? Så det ved jeg ikke, om jeg ikke var hoppet i Aarhus Havn, eller sådan noget, det ved jeg ikke. Men det er jo, men stadigvæk er det jo, så jeg kender følelsen. Det er jo endnu mere det, jeg vil sige, fandme stor forståelse for den. Men jo mere jeg har været i fag, eller mere uddannet og set det, så sidder jeg også med det, der hedder, ja, men det er, sådan er det ikke. Det er en menneske, som ikke kan lade være med at være i det her fag, og som kan stå distancen og betale offre. Og der er det sgu lige meget, om man har gået på skole eller ej. Så er der store, store offre ved at være i det her fag. Og det mærker man måske ikke lige til at begynde med, det mærker man, når man begynder at få et privatliv med mand, kone, børn, hus. Hvordan fanden får man gjort det til at hænge sammen? I har snakket med Søren og de andre, der var her og er her, og som har været meget privilegerede, man kan sige, jeg selv har været det. Men langt den største overvejende del af standen kæmper dagligt for at få noget at lave. Og Søren hørte jo sige selv, han som man siger, har en vis tyngde i branchen. Og Karl-Lise, som er de rigtig tunge damer, ikke? Og som er nære venner af mig, så hører jeg, jeg ikke, hvad jeg skal lave det næste halve år. Så dukker jeg og sådan det. Og det er den gode ende, ikke? Så enhver form, der tror, at det kan man så have både sådan, så er man tryg i det her fag, så skal man leve. Så det er altså kun at sige, det, man skal kun gøre det, fordi man ikke kan lade være, og det fik jeg også at vide. Og jeg kunne ikke lade være, og så må det gå, som det bedst kan. Men det er vi hen til, det var mange omveje for, at jeg helt prøver at komme hen til det, der er det væsentligste at sige. Det er, at jeg jo også har set, desværre mange, gennem årene kom ind. Og i det øjeblik, de kom ind, så blev de dårligere og dårligere og dårligere. Fordi de blev aldrig så gode, som de var til optagelsesprøven. Heller ikke 10 år efter, de var færdige. Fordi der brugte de deres sidste kræfter på det. Og i det øjeblik, de så kom indenfor, så sagde de, endelig har jeg fået, endelig er jeg statsanerkendt, elskværdig. Ikke? Lær mig noget. Ja, det er jeg ikke helt, det gider heller ikke, og jeg kommer også lidt, og så videre. Og jeg vil bagefter færdig. Hvorfor er der ingen, der ringer til mig? Hvorfor er jeg arbejdsløs? Hvorfor er jeg? Så toner vi ud og må tage en helt lille anden uddannelse. Og en kammerat ved siden af, som gik op den ene gang efter den anden, aldrig kom ind, men sagde, jamen, det er ikke for, at jeg skal ses. Det er det altid, men ikke kun. Det har noget på hjertet. Ja, det er et rum, det er en måde at være i verden på. Det er at være et kunstnerisk menneske. Jeg kan ikke lade være. Jeg samler fandme kammeraterne til noget, og vi hudler os igennem om aftenen og laver noget. I det løb har jeg set mange, og også der må jeg sige, de fleste røg af i svinget, hvor de til sidst sagde, det er for hårdt. Jeg begynder også lige at gå på universitetet, eller seminariet, eller jeg bliver murer, eller hvad fanden. Men man glider af det selv, så glider man ud af det, fordi man kan mærke, det er for hårdt, man får ikke, der er for stor modstand. Og så er der nogen, der er så hårdhudet, eller hvad helvede de er, det ved jeg ikke, eller så lystne, eller simpelthen har fået så lidt kærlighed derhjemmefra, så de må op og eksponeres igen og igen, og samtidig kan få det til at blive til noget at fortælle, at de bliver ved. Og mig har opdaget dem, der jeg synes er vores bedste skuespillere.
som typisk aldrig kom ind på skolen. Fordi, måske også fordi, og der kommer den så den for mig efter, at de havde så stort et selvværd, så måske var det ikke fordi, at de skulle blive set. Nej, de måske passede så godt på, da de var små, så at de egentlig ikke havde behov for det der autoriserede stempel. De følte, at det var okay at være dem. Og derfor kunne de stå også distancen, selvom skolerne ikke ville have den. Nå, det var da ærgerligt. Det havde været så behageligt, ikke? Men det var mere det havde været dejligt for fanden. Men jamen, skal vi tage den på den anden måde, så tager vi den på den anden måde, for der er sgu da, altså de der skide snotte aber, der sidder der i jorden, de skal da ikke bestemme over mit liv. Så er det vigtigt at forstå. Og forstå også, hvad er det over sig selv, hvor er man i sin sarthed. Som sagt, hvis jeg ikke var kommet ind, jeg havde ikke stået distancen. Det var alt for lille selvværd til, at jeg troede på det. Jeg var helt sikker på, så var det fordi, jeg ikke havde til det. Og sådan er det så mangfoldigt. Det ene er ikke bedre end det andet, men det er mange låne. Men det er vigtigt, at komme frem til, hvem man er i det. Og så er der dem, som bliver ved med at være i det, fordi at det blev en mønster. Det blev ligesom en, hvad skal jeg ellers lave-agtigt? Eller det er blevet en identitet. Og hvis jeg ikke har det, så falder alt fra hinanden. Og det skabes der ikke absolut god liv ved. Altså det væsentligste er stadigvæk at have en identitet, som ikke hænges op på begrebet skuespiller. Det er altså stadigvæk i møde med andre, og dermed altså, må jeg ikke være på det lange hold, hvor for mig er det altså vigtigt at forstå så tidligt som muligt, at det at tage lokumsbørsten, når man har været på toilettet og går rent efter sig, er en vigtig brik for selvværd. Man tager ansvar for sit eget lort. Og hvad det er, følger hele tiden. Og det er det, at man hele tiden, når man gør noget i verden, så står man til ansvar over for det. Og det er det, der er nødvendigt, dybest set, for at have et godt liv. Det er ikke det. Og det er ikke, at man får noget at lave, ikke noget der, man kommer ind og i. Nej, det er en natur, tage sig selv på sig. Og dermed langsomt bygge sin egen værdighed op. Det er jo noget af vores kultur. Vi taler om, vi taler jo fandme kun om penge efterhånden, ikke? Værdighed, hvem taler om værdighed? Og et menneske uden værdighed har et helvedes dårligt liv, ikke? Vi har brug for at være værdsat, ikke? Altså det er jo et essentielt gammeldags ord, som er meget væsentligt. Så husk stadigvæk det, lige meget hvordan fanden den kommer til at gå i det her, ikke? Og man kan aldrig sammenlignes. Man kan aldrig sammenligne. Og der var der selvfølgelig hvorfor tager man så de 8, man tager? Ja, altså jeg siger, der er dem, der så har været til tredje på at sige, hvorfor tog I ikke mig, når der er 24, og I tog de der 8 i stedet for? Hvorfor var de bedre end mig? Det var de heller ikke. Altså, men de overhalede dig indenom, kan man sige. Ikke? Hvad det så vil sige, det er altså, de fik lige vist, hvilken personlighed de var tydeligere, end den, der ikke kom ind. Og det vil sige, det handler ikke om færdigheder, glem alt om det. Det handler om evnen, og det kommer frem til, det hedder modet til at være den, man er. Det er fandme med så angstfremkaldende at være den, man er. Okay? Fordi så, hvis man virkelig ser, hvem man er, så er man eddermame på røven, hvis en af dem siger, jeg kan ikke lide dig, du er dum, du er grim, ikke? Så er vi jo, så bliver vi jo spidet direkte ind i stedet, ikke? Så derfor har vi jo lyst til at sådan lige holde paraden lidt op, så hvis jeg nu kommer imod, så kan vi dog lige, vi bliver såret, men dog alligevel klarer vi det, ikke? Man kan sige, det er jo ikke forstået. Men så med mit gamle liv, der er jeg jo altså kommet helt hen i det der religiøse hjørne, at jeg endelig forstår noget af det på en anden måde, måske sådan bibelagtigt. I et øjeblik, vi står helt blotte og helt nøgne, så er vi helliggjorte. Vi er usårlige. Vi lyser. Der er fandme ikke en, der tør røre dig. Men hvis vi småfætter med det, så siger jeg, nej, næsten ikke, så kan du fandme tro, der er nogen, der skal prøve at pirke til det, ikke? Så det handler stadigvæk om det der, at man skal kende modet til at være helt nøgen og åben
og bære den. Det er det, jeg har arbejdet på, og jeg har sunget også lidt, og også jo er det hele tiden det her. Altså det er ikke færdigheden, det handler om at få lov at se hver eneste af jer i jeres mangfoldighed. Kan derfor ikke sammenlignes. I er unikke hver for sig. Det håber jeg, I vil forstå lige meget hvordan. Også hvis en eller flere af I, der selv kommer ind og have den ydmyghed med. Fordi ellers bliver I en af dem, der læner sig tilbage og siger, fodrer mig og siger, har den der ikke god, eller det er der også noget værre råd i den her skole. Måske skulle jeg være, hvorfor jeg ikke, og hvorfor er der ikke flere timer i sang, og så videre, og hvorfor er der ikke flere individuelle eutonitimer, hvor de bliver nullet i nakken, og så videre. Altså så det er jo den balance med både at have en ydmyghed, og samtidig fastholde, jeg må godt være i verden. Det er meget. Jeg har set aspiranter, der kommer ind, og har øvet sig hos mig helt et år, og så kommer de ind og stiller nede i baggrunden, og så spiller de store hele opad til hjørnevæggen med røven til mig, så jeg ikke ser en skid, ikke? Altså det er jo, kan man sige, det er lidt dumt, ikke? Altså så, fordi jeg kan se vedkommende, men vedkommende er så blufærdig og så bange for egentlig at vise, så, men ved det så gerne, ikke? Men meget må man også sige, nej, du ved det jo ikke. Og den er jo nok vigtig. Bliv ved med at fastholde snakken med sig selv om, vil jeg det egentlig helt ned i bunden? Eller er det noget andet, der gør, at jeg ved det, hvis I forstår, hvad jeg mener, ikke? De fleste drenge, de ved det, fordi at så er der større chancer for at få smukkere kvinder. Hurtigere og flere. Jeg skal ikke tale om kvindekønnet, om de tror, at de får flottere mænd, eller rigere mænd. De får i hvert fald ikke rigere mænd, det er helt sikkert. Og de heller ikke er flotte, så synes jeg jo ikke. Men så jeg lader kvinderne selv vurdere. Jeg ved i hvert fald, der er i store held ikke nogen af mine kammerater fra min generation og fremad, som der har spurgt, når de spørger, hvor blev skuespiller. Nej, det var nok. Måske kunne man score nogle kvinder, der var nogle flotte piger, altså noget skuespiller. Så det er et stort udgangspunkt, og dybest set kan man sige, det er at være elskværdig, at nogen elsker mig, at nogen vil mig noget, og vi er kønsvæsener, så der vil vi også gerne, jo mere end bare nys, altså vil vi populere og så videre. Ikke? Så det er et udgangspunkt, altså for de fleste har det været udgangspunkt. Når man så kommer til at arbejde med det, som vi jo allerede har gjort, så finder man ud af, ja, det håber vi følger med, men så bliver det mere og mere en sidegevinst forhåbentlig. Ikke? Så er der er noget andet, der træder i karakter, hvor der er noget, der er sjovere og får lov at fortælle historier. Det vigtigste er, at det hele det er at fortælle historier. En skuespiller er et medie. En skuespiller er et menneske, som stiller sig til rådighed for et budskab. Noget, jeg vil gerne være en del af noget, som er større end mig selv. Og det ene der, det er meningsfyldt. Ellers bliver det ret hurtigt trivielt. Så man skal spørge sig selv, tøjer det her egentlig? Er jeg egentlig for barn? Er min angst for stor til det? Og gør jeg det, fordi jeg egentlig, min mor og far så mig ikke nok som barn, så jeg håber sådan, at der er nogen, der ser mig og klarer mig på panden og siger, du er dygtig og god. Det kan ikke, altså noget af det, tror jeg, følger mere for os alle sammen, men det er graderne af det, vægtningen af det, for hvis det kun er det, og man ikke hurtigt kommer hen i sig, det er så satans livgivende i det samvær med nogle andre, der fandme også tør være i live, og ikke hele tiden skal vise sig for hinanden og være højrøget, men simpelthen kan blotte sig og grine sammen, og sammen fortælle noget, vi synes er vigtigt i det her liv til omverdenen. Det var fandme mange år pludselig. Ja. Det var ikke en skole, vil jeg også gå på. Ja. Jeg var ikke klar, at jeg skulle være fanden, jeg skulle finde på at sige, det kom lidt af sig selv.